God aften og velkommen. Det er lørdag aften. Jeg har lige sat pomfrit over. Tænk på at lave en lille video, hvad mine planer er for resten af året og 2021 er her. Jeg tror, det kræver lidt mere lys. Den er 10:10. Jeg lægger og ser en ny serie, der hedder Sue. Jeg har sat pomfrit over. Så færdig om 25 minutter. Jeg skal faktisk vaske den tallerken op her. Men planen for resten af 2021, der er jo så 3 måneder tilbage. Yes, jeg optager så med sådan et DJI Pocket kamera. Jeg kan ikke styre hovedet, hvor den filmer hen. Så det er det her. Det kan godt være, at jeg står og kigger ind, og så filmer den bare den anden vej her. Men det her år 2021 har ikke været særlig godt over for mig igen, i hvert fald. Også på grund af det der coronavirus-pandemi, og fordi jeg har siddet så meget hjemme i min lejlighed. Jeg kom ikke nogen steder den her sommer her igen. Det er jo mange sommer, jeg har haft nu, jeg ikke rigtig kommer nogen steder. Så men det er klart, at jeg går og så ligger nærmest 7.500 hver måned. Det er rigtig mange penge. Jeg går jo og venter på, at det bliver 1. maj 2023. Der er jeg færdig med de der to online-lån på 50.000 kroner hver. Yes, men vi er nået hertil. Lørdag den 25. september, det er klokken snart 9:45 om aftenen her. Fik min YouTube-penge i går. Mit mål er ikke så langt, men mit mål er sådan set bare at komme hen til på torsdag næste uge. Få min førtidspension, og så betale regningerne for oktober. Jeg har lavet et budget, som ligger her. Jeg skulle have 1.300 kroner tilbage, så det er altså ikke særlig mange penge. Jeg har faktisk efterhånden, jeg har brugt fleste med YouTube-penge, så jeg har faktisk ikke nogen ekstra penge. Så jeg står der med 1.200-1.300 kroner her i starten af måneden. Så det bliver sådan en måned, jeg bliver meget lav med penge. Det er, fordi jeg har bredbåndsregning. Jeg har en forsikring også. Oktober er jeg faktisk også nødt til at afvise en medlemskab og en sejlklub. Men jeg vil betale her, og så starter bare forfra her. Så omkring mandag den 25. kommer min YouTube-penge igen. Jeg skylder stadig min penge mor for mad, og det vil jeg blive ved med at gøre, fordi jeg kan ikke nå at betale ned til 0. Jeg står med nærmest 1.000 kroner tilbage. Jeg er nødt til at have nogle penge selv. Så min regning er næsten min regning er næsten 13.000, og jeg får kun lidt over 14.000, så det er ikke særlig godt. Men nu bliver kameraet sådan, det er det, jeg ikke kan finde ud af, men nu kan hvad jeg skal gøre nu. Kameraet er blevet sådan helt mærkeligt. Så lad os være med at stå og filme ned i det her. Så planen der er jo sådan set bare at få betalt resten af året her. Det siger jeg, hvis der ikke med på videoen mere her. Og jeg forsøger at stoppe. Jeg ved ikke, hvad den står og fokuserer på. Jeg tror, at min lampe står og filmer. Yes. Men planen er at stoppe med at bruge penge på kasketet. Så jeg har en lille ekstra beløb hver måned. 60-70 kroner. Det bliver jo mange penge på et halvt år. Og 1. februar, så har jeg 300 kroner mere om måneden. Fordi jeg er færdig med at betale på det kamera her. Og det andet her. Jeg bliver nødt til at optage på det her nu, fordi det her kamera har det har ødelagt alle mine SD-kort, som ligger her. De ligger nede i æsken her. De har ødelagt alle mine. Jeg har lige købt nogle nye nogen for 800 kroner. Så er der nogle store nogen på 120 GB. Det gør jeg ikke mere nu, for jeg ved, at det ødelægger min SD-kort. Jeg har ikke flere små tilbage, jeg har kun store. Ligger noget hug, der er der lille et her.
Prøv at teste det. Jeg ved ikke, om det virker. Jeg må prøve at kigge, hvad der ligger her. Det er ikke det, min video handler om nu. Der ligger faktisk et SD-kort det her nu, men det gider vi ikke. Det er ikke det, vi prøver at lave nu. Men i store træk, så er det jo at bare forsøge at betale mine regninger, og så forsøge at komme gennem måneden. Det er svært at bare sidde hele måneden, så hvordan jeg kommer igennem resten af året, det ved jeg ikke. Men jeg vil starte med at betale min regning her 1. oktober, så næste udfordring det er altså at komme igennem oktober måned. Det bliver altså ikke sjovt måned. Der har jeg blivet meget hurtigt, har jeg under 1000 kroner tilbage, plus hvis min mor kommer med mad, jamen så vil jeg den gæld stige der. Yes. Så det er sådan set at bare forsøge at fortsætte som nu. Få betalt regningerne, prøve at komme igennem ugerne, komme igennem videoerne, komme igennem weekenden. Det gør jeg med at forsøge at hygge mig, lave lidt pomfritter og sådan ting. Læser tegneserier og sådan noget. Så jeg skal have brugt 100 kroner på Netflix. Nu skal jeg have den åben nu. Nu er jeg sådan lang, kold vinter igen. Og jeg vil læse de her pocket-tegneserier. Jeg har bare lige haft min stemme og været lidt træt. Jeg prøver at læse ind i morgen. Det er mange dage siden der. Så men videoen skal heller ikke være for lang. Men det er så set et stort træk, det er at betale mine regninger, komme igennem resten af året og komme frem til nytår 1. januar. Fået betalt mine regninger 1. januar, det er sådan målet nu, det er lige få det her år færdigt her og få betalt. Komme igennem julen og nytår, og så få betalt mine regninger i januar, så starter vi derfra, og så tager vi et nytår 2022. Det bliver også lidt anderledes. 2022 bliver lidt anderledes, fordi nu har vi det der coronavirus-pandemi er jo som mere eller mindre lagt bag os. Restriktionerne er ophørt. Min økonomi bliver bedre, lidt smule bedre fra februar. Eller fra marts, sagde jeg sådan noget. Hvis jeg har 300 kroner mindre afdrag for min kassekredit til marts, plus jeg får 300 ekstra, jamen, så har jeg jo 600 kroner mere om måneden. Og så nærmer vi os også 1. maj og 2022, så er der altså et år tilbage. Så er der kun et år tilbage, til de låner færdig. Så kan jeg altså begynde at tage ned 12, 11, 10 afdrag. Fra næste sommer er der 10 afdrag tilbage. Så men det er jo ordentligt 6 år. Til februar er det 6 år, jeg har gået og betalt det der. Og til februar 2023 er det 7 år. Så det er rigtig, rigtig mange år mit liv og mange penge. Så ja, og mit liv kan komme over det her, det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, det gør. Jeg når at blive gammel også. Jeg er jo 57 år, 2023 er næsten 58 år gammel. Jeg har været tæt på 60 år gammel, plus det koster mig 500 kroner. Så jeg tror, mit liv når ikke at komme over det her. Så det var ikke så godt, men vi vil lade være med at låne nogle penge, så mange penge en anden gang. På den anden side så på planen sådan lang sigt, det er, at jeg skal bare hygge mig. Ud og spise god mad og drikke nogle øl, måske ikke for mange der. Men der kommer noget video med det, men med resten, når det er færdigt det her. Når jeg betaler de lån tilbage, jamen, så kommer der bare en masse video, hvor jeg går og hygger mig. Og køber gummibåd og køber en knallert og sådan noget ting. Så men jeg bliver nødt til lige at komme igennem den periode nu her, med at få betalt de regninger, fordi det besluttede jeg mig for mange år siden, at jeg nu betaler de lån. Og nu er videoen blevet alt for lang. Så jeg synes, at vi ikke hvad vi skal lave, lige skylle halsen. Det er jo nogen mening kun at lave en video på 4 minutter. Det blev så 10 minutter. Det er fint nok. Men jeg kommer nok til at lave flere af de videoer her, hvad mine planer er, sådan, når sådan som tiden går.